Hej, jeg er Rebecca fra Skobox, og jeg vil fortælle dig om denne sko fra New Balance. Her er vi færdig i en god klassisk model nummer 420, men den her er lavet i blå ruskin. Og der er næsten ruskin over det hele, lige på nær nylon herude foran. Ellers er alt lavet i ruskin, holdt helt i blå, med den lyse sål hernede under, som er dejlig blød og stødabsorberende. God fast hælkappe. Der er snørebånd i, som man regulerer efter fodens bredde. Men man skal lige være opmærksom på, at den her model er jo lidt den slanke model, og den er også meget lille i størrelsen. Så man skal i hvert fald have nummeret større, end det man plejer. Har lyst til at vide mere om skoen, så spørg mig, eller kig forbi.